Ej, man ser altid sådan lidt afgørende ud med solbriller på. Det synes jeg ikke. Gud, det her det er sådan en video, du godt kan lave til fraklips også. Faktisk. Fordi at vi kommer til at køkse helt op i dag. Ja. Velkommen til Mortens fraklip. Velkommen til Morten Ekstra. Som er en fraklip. Men nu skal vi lave en rigtig video, Christian. Ja. Min kameramand Christian... Vent lige hvad? Filmer den sted hernede? Min kameramand Christian og jeg, vi er lige nu på vej hen til en helt særlig by, som hedder Skellebjerg. Og Skellebjerg, den ligger... Det ligger, den ligger, det ligger. Og Skellebjerg ligger. Jeg ved ikke, om du sådan kunne sidde lidt mere sådan foroverbøjet, fordi det er sådan introen på videoen. Eller sådan. Kunne man ikke det? Altså sådan, more energy, more ja. Energy. Det her, det er... Altså, jeg her. Hvad laver du? Det er fordi, jeg havde noget burger ind i munden. Min kameramand Christian og jeg, vi lyder, er... Det lyder mærkeligt måde at starte på. Ja. Skal jeg bryde ind undervejs? Du gør lige, hvad du vil. Okay. Det tror jeg nærmest som en sviner. Hvad? Det lyder nærmest som en sviner, ikke? Altså hvad? Du kan gøre lige, hvad du vil. Det må du da. Du kan bare gå ud af bilen, hvis du vil det. Ja, og lad mig være. Altså, jeg kunne forestille mig, at der ikke sker vildt meget i Skellebjerg. Og nu har jeg talt med en, som bor i byen, som har fortalt til mig... Ej, det siger man ikke. Fortalt til mig. Som har sagt, fuck. Skal vi prøve en, hvor det er lidt mere... noget andet? Hvad? Det ved jeg ikke. Altså, det er jo bare... Det er jo en by med en masse veje. Det er vildt tageligt sagt, det der. Det, altså, der er jo bare veje og huse. Der er jo ikke noget andet end det. Men du kan jo ikke bare så sige, at der ikke sker en skid i Skellebjerg. Det kan fordi jo... Fordi alle dem, der bor i Skellebjerg, de kommer til at se den her video. Og så bliver de vildt kede af det. Nej, de er jo ikke kede af det. De er kede af det før den her video. Men når, når vi kommer og redder dem alle sammen med en byfest, så bliver de så glade igen. Det er jo ikke, det er jo ikke tvang, at de bor der. Måske har de faktisk valgt at bo der, fordi de gerne vil bo der. Det tror jeg ikke. Men prøv, hvis folk skal komme til din fest, ikke? Ja. Så skal du ikke gå rundt og sige, at de har en kedelig by. Nej, nej, jeg skal nok være positiv. Godt. Det bliver bare lidt svært. Ja. Var det ikke fint? Jo. Lidt underligt at sidde og sige, at de ikke har oplevet en skid. Altså, det ved jeg ikke. Det synes jeg bare sådan... Det er lidt underligt. De oplever... Den er fint nok. Prøv så, du kan klippe det ud. Jeg ved det ikke. Skal vi prøve igen så? Okay, en sidste gang. Hvor jeg ikke siger, at de har ikke oplevet en skid. At der ikke sker en skid, bare. Ja. Der fordi ikke... jeg tror, de har oplevet noget. Ja, okay. Jeg kunne forestille mig, at der ikke sker så meget i Skellebjerg. Mm-hmm. Altså, jeg kunne forestille mig, at de keder sig ret meget. Du sagde igen, at de ikke oplever noget. Det synes jeg, at de ikke oplever noget i byen, har jeg sagt. Ja, jeg tror bare, du skal sige, at der ikke sker noget. Det er det samme. Altså, der ikke er noget at lave, eller... Ja, det ved jeg ikke. Det kan godt være det samme. Det er lidt det samme. Vil du købe 200 gratis pølser? Ja. Nej, det er jo ikke gratis for mig. Hvad? Vil jeg købe 200 gratis pølser? Så du vil bare stå og give pølser ud, og så håber du, at folk kommer? Der er slush-ice. Ah. Og popcorn. Ja, okay. Ja. Ja. En enkelt hoppeborg. Det var, hvad du kunne blive råd til. Det var lige, hvad der var penge til. Og det bliver en fest i dag. Jeg tror faktisk, det er to. Det er to personer, ja. Som har sagt ja til at vise os rundt, så det bliver mega, mega spændende. Det kommer nok ikke til at tage lang tid, og det bliver sikkert heller ikke særlig spændende. Nej, du skal tale pænt. Jeg skal være sød, jeg skal være sød. Jamen, det er sikkert en vild hyggelig by. Prøv at overveje, hvis jeg kom til Vojens og bare svinede Vojens til. Det er min hjemby. Ja, præcis. Det er kun mig, der må svine Vojens til. Det er en lorteby. Det bliver i hvert fald mega, mega spændende at se byen her. Skal vi lave nogle dækbilleder af landevejen her, eller hvad? Det kan vi godt. Skal vi ikke det? Jo. Bare lige sådan vise, hvor vi er. Jo. Ja, det overrasker mig ikke, det er en landevej, vi kører på. Jeg tror ikke, det bliver kedeligt. Nej, det bliver ikke kedeligt. Prøv at høre, det bliver mega spændende. Der er altid noget at opleve. Der er altid noget at opleve alle steder. Lige nu kan vi blandt andet se marker og marker og marker og træer. Og det ser vi sjældent i København. Er det rigtigt? Jo. Så det er spændende for os. Jeg tror, der er... Næsby Centeret. Vi har et center. Jeg tror, du har nok. Så du det? Ja, ja, jeg tror det. Du har nok. Næsby Center. Det er sådan noget udendørs noget. En masse pensionister i hvert fald. Laver en lille byfest for det, vi mener er Danmarks mindste by. Hvis I dukker op i dag, så er I okay med at blive filmet til den her YouTube-video. Men kan vi også få en pølse? Jeg kan ikke bære fire mad. Hvad skal der nu? Ej, du, for helvede. Du, er du klar over, hvad det koster?
så skal vi have tre. Vi går for en. Tre skal vi så have. Det er bare fordi, jeg står lige for en kamera. Vi hører nogle røverhistorier herfra. Ja, ja, vi hører din musik lidt for højt måske. Ja, og folk elsker det. Nej, det der med musikken, tror jeg ikke. Der var nogen over at sige, at man ikke skulle lidt noget. Så længe der er gratis pølser, så er alle glade. Ja. Er det rigtigt? Men jeg tror seriøst, vi skal skrue lidt ned for din musik. Det skal vi ikke, Christian. Jeg vil gerne sige hej til min storebror på en video. Eller ja. Jeg vil gerne sige hej til din storebror. Nu tror du på hende, ikke? Ja, vi har lige lavet en crazy byfest. Og vi hygger os. Så du ikke var hjemme, hva'? Vi er klar her. Er der pølser nu? Ja. Nej! Skal det lige noget brød og noget? Jamen, de kommer nu. Det er den grund, vi står på nu, der ligger den lade. Er det sådan, at det har set ud for gamle dage? Ja. Det er vildt, du bare lige har hentet de der billeder der. Hva? Og hvad er det her, siger du? Det er også kirken. Det er også kirken? Ja. Det var sådan, det så ud for mange, mange år siden. Ja. Det er simpelthen her, hvor vi står lige nu. Har du lige været hjemme og hente dem der? Nej, det er mig, det står på strammen, og det er så ikke på stram. Nå, ja, okay. Nå, så hvor hænger de henne normalt? De hænger derovre i huset derovre. Okay. Morten, prøv, det virker som, folk er glade. For første gang har du lavet noget, der faktisk blev sådan okay. Tak. Meget positivt sagt, Christian. Er du sikker på, at jeg godt må bare sådan tegne på dine sko her? Ja. Altså, jeg har jo ikke en flot autograf. Nej, det kan du godt se. Hvorfor vil alle have autografer på skoene nu? Er det ikke lidt mærkeligt? Er der nogen, der vil have en helt normal autograf, altså på et papir? Gider du at skrive ind til mit barnbarn, så må jeg give hende den. Hun har jo ikke. Hvad hedder dit barnbarn? Den hedder Malou. Den ene hedder Oliver. Oliver? Ja. Hej Oliver. Ja, nå. Okay, så jeg siger 1, 2, og så 1 af de på hold sammen, og 2 af de på hold. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Jeg er nummer 2. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal. Jeg går hen og griber bolden. Nej, du skal stå derinde og gribe bolden. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal. Sådan der! Kæft, mand, det er godt. Så skal jeg have den. Åh nej! Hvorfor er det mig, der skal gøre det her? Jeg er vildt bange for bolden. Så. Stop. Hvornår vinder man? Man vinder ikke det her. Jeg er så bange for, at jeg får det der bat i hovedet. Ser jeg godt ud med den her hat? Jeg tror ikke, du har fået den, har du? Jo. Har jeg ikke? Nej. Har jeg ikke fået den? Skal du vende tilbage? Det, der sker nu, det er, at vi simpelthen lukker festen ned. Jeg er kommet her for at fejre Danmarks mindste by, men jeg har simpelthen fundet ud af, at der er flyttet 5 nye til byen. Ja, passer selv. Prøv lige at fortsætte. Gå hjem noget hurtigere. Så hvis I bare lige går lidt hurtigere hjem, så... Nej, der er ingen pølser. Ikke flere pølser. Og så det der med, husk at subscribe igen. Så. Jeg vil også have en pølse. Nej, men der er alligevel ikke noget at fejre her jo. Men det var hyggeligt, så længe det var. Husk at subscribe derude. Nej. Og så er det jo Danmarks mindste by. Ja, det er den slet ikke alligevel jo.